Han har advaret mod overdreven optimisme i det nordjyske, men det må han længere ud på landet med. OB Rødt er et godt hold. Der er god bredde og de individualister, der er brug for. Og mod OB på Odense Stadion fik nordjyderne lov til at være et godt hold. Det er det for eksempel Jens Jessen, og han kan lige så godt score, når der ikke er nogen, der prøver at stoppe ham. Hold øje med OB. Det er ikke en døgnflue i Superligaen. Og den kommende træner Sepp Piontek ser tilfreds til. Og så et nyt eksempel på, at der er tøven i OB's kropsstærke, men ikke just energiske forsvar. Jens Madsen scorer, OB vinder 4-2. OB er ikke just konstruktiv. Her er en lang tilfældig aflevering fra en ellers god boldspiller Johnny Hansen. En dårlig recept, når Alfons Tjarmi op foran faktisk kun er farlig, når han spilles i tomrum langs jorden. Næh, der er ikke meget at grine af i OB. Derimod er de begyndt at grine i Aarhus. Kedeligt, synes jeg, et efterspil på sådan en fest, som vi havde deroppe, og det var selvfølgelig festligt for os, og knap så festligt for Brøndby. Om det har noget med protesten at gøre, det skal jeg ikke kunne sige, men jeg har ikke set protestens ordlyd